sand i foden på dig. Ti, ulækker krovært. Og fortæl mig, hvad etablissementet her kan byde på. Ja, jeg har jo lidt travlt i dag på grund af brylluppet, men jeg kan da varmt dig en grev Richard Bull. En hvad? Nå, du ved ikke, hvad jeg har fornået. Det er en bolle med bøf og salat. Den er ellers meget almindelig her på anen. Hvad sagde du? Nå, du ved ikke, hvad jeg har fornået. Det er en bolle med bøf og salat. Den er ellers meget almindelig her på anen. Sig stille, menneske! Hvad sagde du om grev Richard? Jamen, han skal jo giftes i dag med den skønne Leonora Amalie. Det ved da en vær. Det gode gods Lesnesholm er på den anden ende på grund af brylluppet. Jeg ved at forberede meget. Se, vi skal jo starte med... Så er jeg noget forkert. Jeg skal få dig straffet for at misbruge mit grevskabsnavn. Hvad for et navn? Det vil du snart opdage. Grev Bøf? Grev Bull?